Det var glad for dig, ellers. Meget bedre det her. Men du skal være tør for at gøre det. Det skal hænge lidt sammen, skal det være. Ja, det er godt at give det. Rigtig godt. Der kan man tage en papir ud, der bliver pakket ud. Jo, men det kommer frem efter. Når det bliver tør. Pas på. Ja. Men det er fint, fordi den her, det skal være en stor ring for at være bedre. Okay. Er I klar? Okay. Ej, det er meget bedre. Ja. Jeg får, men der er mulighed. Jeg har nogle malerier derhjemme, jeg skal have sparet over. Ja, det vil sige. God idé. Det har jeg faktisk. Jeg har sådan en kæmpe stor maleri, jeg vil være træt af. Som sådan fylder sådan her. Ja, det fylder en helt stol. Det tror jeg, jeg skal hjem og lige starte låget. Ej, du må ikke gøre det med den også. Det er jo mit fuglebillede. Jo, lige i morgen, så sparker jeg det